Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Far Cry 4. Jeg har lige spillet den fedeste mission. Jeg synes, den var fucking grineren. Og så finder jeg ud af, at min lydoptager åbenbart er fucket op, så den åbenbart ikke har optaget det. Men jeg kan lige hurtigt forklare, hvordan det forløb, imens jeg finder hen til den nyeste, til den næste mission. Hvor fanden er det henne? Okay, det er derhenne. Det starter med, at vi skulle have fat i en person. Ikke ham igen, mand. Så venter vi altså lige til, han har snakket, fordi det er fucking irriterende at snakke over andre. Fuck. It really made me think. What if I had followed it? Oops. What if that was you clumsily stumbling through a piano recital as I looked on teary eyed through a viewfinder, capturing every precious moment? It always hits you when it's too late, RJ. Always when they've gone. Så vi skulle hen til ham der manden, og så først skulle vi ligesom hen til hans sted, og det er ikke bare sådan noget, lige med han kommer. Så det vi skulle gøre, vi skulle snige os ind bag en bil, og så den kørte til sådan en fucking mærkeligt sted, hvor der var, altså, det var nærmest noget partyagtigt noget, der var partymusik og sådan noget, så skulle vi befri tre gidsler i sådan noget snige mode noget, og hvis man blev opdaget, så ja, så skulle man starte forfra. Det var fucking fedt, det var totalt grineren, det var pisse fedt, og så når man havde befriet de der tre personer, så skulle man ind til ham der, ham der mand der, nu kan jeg ikke, han har lige sagt hans navn, men jeg kan simpelthen stadig ikke huske det. Så skulle vi ind til ham, og så var der en, der var taget til fange, også derinde, og han havde sådan en, sådan noget over hovedet, så man ikke kunne se, hvem han var, og så slippede ham der, AJ, han slippede ham der, der sad der fri, og så satte han sig selv under den der, og så han ikke kunne se, hvem han var. Og så, ja, så stod han og snakkede, og bum bum bum, og så da han tog til den der, stop. Ej, vi går bare. Så tog han den der af, og så fik han lige en skalle af ham der, AJ der, RJ, og så blev han bevidstløs, så skulle vi tage ham op på skuldrene, og så skulle vi hele vejen ud til en bil med ham, og det var fucking besværligt, og så skulle vi så køre ham hen til det der The Golden Path der, og så tog de ham, så tog de sig af ham, og så er det så nu, vi skal derhen. Men det var en fucking fed mission, og jeg er så pissirriteret over, at jeg ikke kunne vise den, så derfor, så er det er bare så pissirriterende, nu laver jeg ikke sådan en fuld let's play, hvor jeg har taget alle missionerne, der er, altså selvfølgelig ikke alle, altså alle hovedmissionerne, ikke? Der er selvfølgelig også nogle andre missioner, men det er sådan nogle sidemissioner, som ikke tæller med, men jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal her, men det skal vi jo finde ud af nu her. Hvad fanden det er, vi skal her? Lad os se, hvad det er for noget spændende noget. Are you okay? Do you think this is easy? Being the first woman in the Golden Bath. The one pushing for change while everybody else talks behind your back about how you're destroying their heritage. I am every bit the fighter, the Kirati that they are, but they just see a woman. You're a smart man, RJ, tell me. Am I the right person for this? Sabal, he's got all these supporters, and I just keep thinking, are they blind? Or am I just missing the point? No, indecision is for the weak. Okay. Remember that tea plantation? The poppies, they've been shipped to an old brick factory for processing. Sabal wants to destroy it, he's so sure of himself. And you want to capture it? Exactly. That's everything we need to plan for the future while he's stuck in the past. I say yes, he says no. But I'm hoping you will be the one to do the right thing. Skal vi nu vælge igen? Ja, selvfølgelig. Det er noget med noget, et eller andet murstens noget, og jeg synes faktisk, at den der, den lyder fedest, for hvad hele er det. Så vi tager hende der, Amitas,
idé. I'll do it. I was hoping you'd say that. I need you to take Noah's brick factory without destroying it. We'll put it to good use later. Ajay, be careful, huh? It's very well guarded. Yes, det var derfor, det var lige præcis derfor, at at jeg tog den måde, fordi jeg kan fucking godt lige lave sådan noget snige noget, og hvor man skal hvis du accepterer den der mission, ja ja, det er skide godt. Let's do that shit. Kemi for øvet, så vi skal lave sådan noget snige noget, og så skal vi råbe hun ligesom en base, men det er lidt mere hardcore i det, så det ser jeg rigtig, rigtig meget frem til. Og ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Jeg lige har tænkt mig her. Jeg skulle lige tænke mig, okay, der er sådan en smart en der, og det kunne være, at man skulle tage den. Ej, det tror jeg ikke, man skal. Det er simpelthen for amatører. Vi gør da bare sådan der. Den er fucking nice, den er så fucking dejlig, når man er oppe på højeste nede. Og man ikke lige har en bil, så kan man bare lige tage flyveren her. Hvad fanden, regner det, eller sådan noget? Regner, sne, noget fuckis? Problemet er så bare, at det ikke er lige så langt, som man kunne håbe. Måske vi ud i vandet, jeg havde de der... Jeg synes, det er noget, der ikke er krokodiller med, men det giver selvfølgelig også meget mening, når det ikke er sådan et sted. Men det er jo sgu ikke så smart, det der. Der er sådan nogle totalt ulækre fisk. Jeg ved ikke, om I har set dem. Jeg ved faktisk ikke. Så skulle man... Så skulle jeg på et tidspunkt, hvor jeg skulle have sådan en zone, hvor jeg skulle tage sådan en sindssyn, som sådan så helt vildt ulækker ud. Den var sådan helt hvid, og normalt så sådan sådan grå-brune-agtig nogen. Men det var sådan helt hvid, og sådan helt røde øjne. Totalt nøgen. De er gode, de der. Fucking klamt alligevel. Den skulle jeg så nage for at få sådan noget specielt skin. Som jeg så kan bruge senere. Jeg kan ikke lige bruge den nu, desværre. Jeg tror lige, vi skal op igen. Bare for at være sikker her. Jeg lige skulle tage den der dumme vej der. Men jeg håber sgu, I nyder Far Cry. Det ser jo fantastisk ud, det der. Kommer der nu en eller anden motorbåd? Var der en elefant der? Det ser sådan ud. Og så var der også på et tidspunkt, hvor jeg skulle have noget næsehornskin. Og jeg tror, at næsehorn, det er det stærkeste dyr, der er. Udover, jeg ved ikke, om elefanten er stærkere. Den er selvfølgelig større. Men næsehorn, den er sindssyg. De er så hjertedøde. Altså, man kan sidde i en bil eller noget, og så kan den bare vælte den der bil fuldstændig omkuld. Der er noget karma-begivenhed her. Ej, okay, jeg ramte bare ham der. Og igen. Okay, nu skal vi lige... The golden path is here. Hvorfor kan jeg slet ikke ramme ham? Sådan der. Så får vi bare sådan noget karma noget. Det er altså godt, at jeg skal lige have min pil. Ej, vi har stadig 16. Nå, hvor er den der murstens fabrik, eller hvad fanden det var? Vi kan lige så godt få en masse af det der karma der. Det er pisse bare, det er pisse godt, du. Det er simpelthen bare lækkert. Det er den sgu. Og så skal vi vist erobre den over til... Ad, hvor lød det klamt, det der. Der kom lidt bræk med op også. Jeg kan lige smage snart, der bræk. Fy for satan, man. Fuck, det lød klamt, det der. Vi skal vælge det hen, eller hvad? Nej. Hvad skal vi her? Jeg tror ikke, det her. Det ser da rimelig tomt ud. Okay, vi skal her tage med ammunition. Nå, jamen, det var da lækkert nok. Vi kan få lov til det. Har vi til sniperen? Vi har fuld der. Ej, jeg skal snart have noget mere. Jeg skal snart fremstille noget mere, så vi kan bære noget mere ammunition. Prøv at vente, hvad fanden skal man egentlig have der? Fremstilling, ammunition. Vi skal bare have en bjergged. Nej, det er det der. Jo, det er det. Jamen, så skal vi op på bjerget. Det ved jeg sgu da ikke, hvordan lige sådan kommer. Har vi nok granater? Vi fik lige en granat der. Og en granat til. Og noget ammunition mere. Og så skal vi altså derop nu. Er det sådan noget hardcore noget? Skal vi tage den på parkour, eller hvad gør vi her? Skal vi bruge de der smart nogle, eller kan vi bare tage løberen her? Ved du hvad, vi tager sgu løberen, du. Og så tror jeg lige, vi tager min buerpil. Den er jeg mest sikker med. Det kommer an på, hvor mange der er, hvor stort området er. Fordi hvis det er stort om, så tror jeg, så sniper. Fuck, det ser nice ud, mand. Jeg tror, vi tager en sniper. Hvad står der der? Hvad skal vi? Lås laboratoriedøren op. Vi er ikke engang sat op. Vi er kun 1500 meter op. Det er faktisk meget, men det føles ikke sådan. Shit her. Hvad er det, vi skal her? Vi skal lige ind og låse en eller anden der op. Men vi gør det stealth, det her. Det ser sgu da... Fuck, det ser nice ud. Jeg elsker det. Jeg ved ikke, jeg kan bare godt lige gøre sådan der, så kan vi lige...
Jeg synes, nej, jeg så ikke nogen dernede. Så det er bare, ja, vi skal slå. Og der er sgu da en elefant, jeg håber den er med os. Godt, der er den. Oh shit. Jamen, det kan jeg ikke lide. Han bliver altså lige nødt til at fucke op her. Jeg kan mærke, at han fucker med mig. Jeg tror lige... Okay, der kommer den der. Vi skal lige herned. To alarmer tilbage. Vi skal lige hen og... Hvor fanden er det, vi skal ind hen? Jeg passer på, fordi der er sådan nogle runder. De går sådan nogle runder. Jeg ved ikke, om vi skal op her. To alarmer, det er de to der. Jeg skal prøve at gå op her. Skynd dig, inden han... fuck. Okay, hvad er det, vi skal her? Ja, nu dør. Du skal ikke hen til den der. Goddammit. Jeg skal bare ikke have nogen forstærkninger, mand. Kom så lige det sidste. Jeg dør nu, tror jeg. Ja. Jeg vil hellere også meget gøre... Jeg vil meget hellere gøre det stealth. Det kan jeg bedre lide. Men jeg ved faktisk ikke... Ej, flabet. Jeg ved ikke engang, hvor fanden det er, vi skal hen. Hvad er det for en laboratoriedør, vi skal op og låse op for? Og der er også hunden, mand. Fuck, der er snipers. Sniper duty right there. Er det en hund, det der? Nej, okay, det var det ikke. Hvor er den der hund? Shit, mand. Det var meget godt, det er faktisk irriterende. Ej, jeg tør næsten ikke, så skulle jeg tage ham i bilen, hvis jeg skulle nakke nogle af dem. Prøv at vente. Fuck, jeg fik ham kraftet med. That fucker. Så skal vi bare lige have ham i bilen der. Fuck, vi er døde nu. Nu kører han... Shit. Sådan der. Det er sådan, man gør det. Fuck, nu går de bare helt amok. Skal vi lige holde øje med ham der. Sådan der. Vi kan da også lige tage ham der. Han er sgu da pissefuld. Ikke mere. Og hvor er... Oh shit, man. Den der hund der, den er... Fuck, vi nakker bare. Det var tæt på, det der. Skal bare lige have ham i bilen der. Jeg er varm på sniper i dag, ja. Shit, man. Det går jo vildt for sig her. Det er bare lige, hvor fanden vi skal ind henne. Jeg tror, det er der. Der kommer der bare biler. Ej, det er vist ikke der. Hvor står han hen? Hvor fanden bliver jeg... det var den hund der. Jeg tror, vi har dræbt rimelig mange af dem. Nås. Nu ramte jeg ikke den der elefantis der. Hvad er det for nogle generatorer, vi skal slukke for? Ej. Shit. Der er også forstærkninger nu, nu går de helt amok. Jeg tror, det var elefanten, jeg døde af det. Ej, jeg skal bare ikke dø så meget, mand. Det stresser mig sgu. Så må vi se, om vi kan gøre det lidt mere sted, for nu fuck, det gik ellers vildt med den der sniper der. Jeg var totalt OP med den. Lad os se, om vi kan være lige så OP med den igen her. Nej, se, nu kan jeg slet ikke ramme. Det er fordi, så får jeg selvtillid, så tror jeg bare, at vi rammer bare lige. Ja, okay, jeg kan okay ramme. Okay, siger jeg til dig. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor fuck det der lort, det er han. Det er en anden... Okay, hvad er det for en generator, vi skal slukke for? Gå vi hjem til den der, hvor der er det der røg der? Det kan faktisk godt være. Hvordan fanden kan den ikke dø det der skud der? De er sindssygt, de der hunde der. Fuck dem, vi også bliver opdaget med. Det er lige meget.
Det må vel være herover et eller andet sted. Du skal fandme ikke gå derhen, du. Det må vel være et eller andet sted her. Shit, mand. Det er sgu da ikke dem her, er det der? Det larmer. Hvad er det? Du tager det bare helt over. Hvorfor fuck er der så mange alle steder og hele alle... Okay, jeg tror lige vi skal have et andet våben her. Det er ved at blive sindssygt det der. Du tager det helt rulle på mig. Det er ham der du skal tage, ikke mig. Er det herover vi skal? Vi skal et eller andet. Goddammit. Fuck, har de shotgun? Bare shotgun, det kan også være det har det. Okay, nu skal vi lige... Hvad er det for nogle generatorer? Jeg synes, de er tændt, de lige har markeret, hvad fanden det er for nogle, vi skal... Hvad er det, der er for mig? Hvad for satan laver ham der? Er det vores ven, der? Jeg vil bare godt tænke mig at vide, hvad det er for nogle generatorer. Det kan vi lige finde ud af her. Så gør det han det lige for mig, eller hvad? Hvad er det for nogle generatorer? Kræftede mig ikke. Where are the damn generators? I'm surprised you don't hear the damn things. Okay. Jeg kunne heller ikke selv finde dem. Jeg nu hørte jeg ikke engang, hvad hun sagde, eller den bag dig. Det var måske derinde, eller sådan noget. Hvad fanden blev han af, ham der? Oh, shit. Oh, ja, så shit, det var sygt, det der. Er det herinde, måske, eller et andet? Jeg ved faktisk ikke, hvor de er. Satan. Jeg fik ham kraftedet med, mand. Jeg er jo totalt vild i dag. Hvor fanden er det lort herinde, mand? Jeg ved ikke, om måske det er. Jeg hørte bare ikke, hvad hun sagde helt. Det var noget med bag mig eller andet. Og så hørte vi sgu ikke mere, du. Okay, så skal vi selv finde dem nu. Der var den. Idioter. Okay, det er sgu da meget nemt, det her. Bortset fra de der skide biler. Okay, nu tager vi det lige helt roligt her. Det er sgu det, jeg tænder, de der biler, de hele tiden kommer. Okay, nu tager vi det lige helt roligt her. Vi skal lige hen og have noget liv. Before it gets... Åh, men der kommer biler hele tiden. Fuck. Tag den nu for helvede, mand. Okay, nu tager vi lige fuld liv her. Så tror jeg, vi skal væk bagefter. Ej, vi mangler lige... Oh, vi har taget... Okay, vi har taget to. Så mangler vi den sidste her. Okay, super. Vi fik taget den umiddelbart. Hvad var det der var der? Der var lige lidt... Det loot. Et ammunition. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke skød dem der. Hætskud. Jeg skulle også godt gemme de her. Åh, oh, det lugter det der, man, tror jeg. Jamen, det ved jeg ikke. Nej, der nej. Jeg tror bare, det må. Gå ind i laboratoriet. Det glæder jeg mig til. Hvor fanden skal vi hen her? Skal du også bare... Skal jeg have det på den måde, hva'? You little fuckers. Jeg tror, man skulle til at komme ind og se, hvordan det ser ud. Det var jeg ikke lige klar på, det der. Hvad skal vi her? It smells. Find hvad? Hvad står der? Find kemikeren. Der er nu et eller andet sygt sted her. What are you, little fucker?
Fuck, han havde shotties, mand. Hvad fanden er det der for noget fucked up noget? Det minder mig totalt meget om Far Cry 3, det her. Det gør det bare. Grineren. Vi elsker det. Okay, det er så fucked up, det her. Okay, vi skal have noget liv. Hvad er det der for noget? Det er sgu da noget under i noget. Det er faktisk ret mærkeligt, egentlig. Men det er meget fedt. Skyd på, at vi skal herind. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker med mig. Man bruger stort set aldrig sigte med, jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Og kun når de kommer lidt langt væk. Jeg synes, det minder fucking meget om Far Cry 3. Det synes jeg er fucking grineren. Der er han sgu, tror jeg. Okay, vi skal dræbe. Okay, det er ikke ham der. Eller er det? Der står dræb ham. Men han er grøn. Okay, sådan der. Right in dash face. Åh nej, nu kommer der sikkert en eller anden sygt. Hvad f... Ej, prøv at se det spejl, mand. Der deroppe, der står... Hvad fuck sker der, mand? Fuck, det minder meget om Far Cry 3, det her, mand. Det er da helt sygt. Fuck, hvor er det fedt. Hvor fanden går man ud af den? You're not making any sense. We're laying the explosive now. Get out while you can. Fanden? Der er sådan der. Åh oh, nej, skal vi se. Hvad fuck er det, de laver, mand? Er det mod os lidt der? Det tror jeg. Hvad er det for nogle våben, vi har nu? Det er mærkeligt, det her. Han er helt væk, mand. Væk. Fuck, det er mærkeligt, det her. Ja, ud med os. Det er så crazy place. Sådan, ud med os. Gjorde vi det? I think we did it. Amita? Ajay? What's wrong? Is the factory secured? Is the chemist dead? Yeah. Yeah, I just, I think I was hallucinating. That's the fumes, but you're okay now. Vi gjorde det sgu. I can't tell you what this means. Thanks to you, Kirat has a future. If Sabal wasn't so busy looking backwards, he'd see that too. Okay guys, så det var simpelthen dagens episode af Far Cry 4. Det her, det var episode 10. Men nu skal vi lige... det var herinde, vel? Vi har to, som vi faktisk ikke engang kan bruge. Vi er nemlig nået så langt i de her evner noget, så vi skal minimum have tre, faktisk, tror jeg. Nej, den der kan vi lave. Nej, men vi kan selvfølgelig have den der først, som man skal bruge, hvad? Den er låst. Men jeg vil sige tusind tak, fordi du så med i den her episode, hvis du godt kunne lide den. Så kunne du lide den, og hvis du ikke kunne, så kunne du ikke lide den, det er op til dig selv. Du må have det rigtig dejligt, vi ses, hej hej.